følge loven, så kan jeg forpagte landet her i 39 år mere, så snart min søn er født. Hans søn? Tror du fra den anden spørg? Kom. Så omkom det her oppe. Sådan. For helvede! Kan du gøre det her? Mod mig! Hvorfor kan jeg ikke fortsætte? Ellers er det så, at det er Esmar som ikke kan gøre det. Vi er jo bare mennesker, alle. Og vi ser likadane ut under kläderne. Står der skrevet om hvordan man laver en søn. Men ni måste ju vara ensam om det. Om en annan man. Ja! Oj! Vårt bästa båt vinner! Har ni sett någon här som kan vara passande? Ja, det har vi. En kaptajn. Det sagde, vi måtte vælge, hvem vi ville, og det har vi gjort.